Hej hej Facebook, og velkommen her på Henrik Hertzvej nummer 30. Der er lige kommet solgt på skiltet ejendom inde bag mig, hvor jeg havde to kunder, der var interesseret i at købe. Jeg havde en kunde, der havde skrevet under på en betinget købsaftale, men desværre ikke noget at få fingrene i huset her. De er stadig på jagt efter en bolig. Så har du en ejendom i Åbyhøj omkring 150 kvadratmeter eller mere, jamen så har jeg en kunde, der er meget interesseret i at købe. De foretrækker at bo i Åby skoledistrikt, hvor de bor i forvejen, men kunne også have interesse for Gammelgaards skoledistrikt, hvis du har det helt, helt rigtige hus. Men giv mig et ring på 89 43 44 44, så kigger jeg gerne ud og giver min vurdering af din bolig, og også et overblik over, hvilke potentielle kunder der er til lige præcis din bolig. Men fang os på 89 43 44 44.